eftermiddag. Den 12. 12. Og vi er næsten klar. Vi er også klar. Kom så nu. En behagelig stilling. Du er klar til at læne dig ind i mantra. Verdenen er Satanama. Men først lad os ære de tre hovedingredienser af er ritual, er tilstedeværelse. Første er pausen. Den er vi lige mærker efter. Han har det i kroppen. Hvordan mærkes det i kroppen? Tankevirksomheden. Og i mit hjerte. Pause, mærk efter og intention. Og det kom så lige over ind over min radar i går, at nogle af nutidens energiarbejdere, udover at være en særlig portal af den 21. december i vintersolvær, så i dag, den 12. åbner også en energetisk portal. Og det er Marianne Lane, nutidens shaman, som jeg læner mig op af. Hvor jeg læser det hos. Og jeg ved, at vi alle er klar. Vi er alle klar til at modtage en opgradering. Det går på, at vi ikke lige havde tænkt, det skulle være nu, at vi skulle blive slippe, og vi skulle gå endnu dybere. At vi skulle have et sammenbrud, før der kom et gennembrud. Vi sidder et øjeblik. Og hvis det er en mulighed for dig at forestille dig, at det er sådan en særlig energiåbning, vi ved ikke hvad. Hvad skulle den åbning så hjælpe dig med at slippe endnu mere? Og hvad skulle den opgradering bevirke i dit virke som menneske? Således at du kan blive opgraderet til at være endnu mere for dig selv. Men mest af alt gør en forskel i verden. Hænderne kommer ind hos dig. Vi læner os ind i ovnen og guldet og hænderne til at begynde.
Slip ud. Og vi går i gang med det samme, så vi ikke skal overtænke og analysere. Undskyld mig. Og vi læner os ind i mantraet. Ind i fingermagien. Det næste stykke tid. God fornøjelse. Så transformationsmantra. Det passer. Der er ikke noget, der passer bedre til os i denne her tid. Satanama, Satanama,
Det er noget, der kom i namaste. Og lige sidder med dig selv. Hvis der er nogle emotioner, der er kommet til overfladen eller ind på din radar på en eller anden måde, enten via dit tankefelt eller i dit sansesystem. God bless. Den emotion, den energi i bevægelse, kan være i bevægelse. Du kan mærke den, være inde, være i det. Endda mere, endda mindre. Vi forsejler vores praksis med tre lange sat-nams. Indre til begynd. Så. Så.
dig selv. Fordi du er helt og helt fantastisk. Jeg bøjer mig på dig. Og tak. Tak til dig. Jeg ærer dig. Ærer dit lys. Ærer du noget op på dig selv. Tusind, tusind tak, fordi du er med mig på den her rejse. Og måske jeg har sagt det før. Jeg har aldrig nogensinde fortrudt at være mødt op til min praksis. Om den indeholder yoga eller meditation. Aldrig. Jeg har haft morgener, hvor jeg næsten ikke kunne stå ud af sengen. Og jeg sådan løftede mig ud, og jeg skal ud, fordi jeg... Sådan morgen havde jeg det. Det er så glædende. Så kommer der lige bare en hjerteregn uden lige til os. Sådan havde det i morges. Det blev meget sent i går. Da jeg havde nogle... Altså, der skulle jeg bare være voksen og træde ind i nogle ting. Og det havde jeg faktisk ikke lyst til. Jeg var virkelig træt, så det blev sådan en... Det var også bare lige sønder med mig. Tak. Ja, det juletræ er virkelig, virkelig smukt. Jeg elsker det her juletræ. Ja, det gør mig bare glad at kigge på. Okay, man kan blande de her kort på mange måder. Og hjertet lytter. Den ældste siger stadigvæk til os. Bevæg dig ud over dine forfædres mønstre. Præcis. Det ham her, den meget smuk, hvis du kan se ham. Lad ham lige være i jul. Så hvis ikke du har fået læst, han er meget insisterende. Enten tredje, fjerde gang, han er her i tredje gang, tror jeg. Han er her allerede på de her 21 dage. Ja. Bevæg dig ud over din forfædres mønster, og jeg kan faktisk mærke det i mig selv, i mit DNA, i min programmering, bevidst og ubevidst, at der er noget der at skulle løse op. Det er paradoksalt, men jeg tager lige min brille af for at læse, hvad der står. Ja, tak. Tak til alle jer. Vi ses igen i morgen. Ja, det, jeg vil bare lige sige, kortene og mit arbejde med kortene er bare, det er sgu klart, det er tydeligt, det er spot on. Det er min oplevelse, at jeg har arbejdet med dem. Og jeg mærker bare i den her tid, altså i 2018, vi havde 40 dages meditation sammen tidligere på året og sidste år. Der er bare noget helt særligt i afslutningen af det her år. At det er 11 år, at det her parallel unison. Ja. Og så til vi går ind i næste år. Så vi skal virkelig lytte og lave arbejde. Så hvis ikke allerede du er gået i gang med at fundere over, mærke, tænke, hvad er de emotioner over, hvad du kan slippe på i 2011. Begynd at skrive det ned. Begynd at lave et eller andet udtryk for det. Og hvad er det, du gerne vil kalde ind i 2019? Begynd nu. Og så kan vi sortere i løbet af den proces, vi skal have. Og som du ved, herinde i Kundalini Yoga Tempel laver vi sådan en nytårs gazpacho. Vi laver sådan et ritual sammen i et lukket Zoom-møde inden den 31. i 12., hvor vi simpelthen går i dybden, og vi tillader hinanden plads, og vi skaber den her hellige kvindecirkel, som vi har brug for. Vi ses. Sådan.